Er I klar alle sammen? Hvordan så det ud? Ja. Det er klar. Ej. Er I klar til ned? 6. Åh! Oh, jeg gjorde det! Jeg gjorde det! Jeg fik et kill! 2. 1. Bare! Scheisse! Oh my god, der spyttede over det. Oh my god, det er lækkert. Enemy recon aircraft in the area. Mili! Nej! Det er til lutning! Holy shit! Lidt af den der Mili var bare fløj fremad, mens jeg var stunnet, og så døde jeg, og så fløj jeg bare fremad. Okay, Rick! Fik jeg fik et. Oh, surprise, surprise. Kunne du gøre, hvad jeg fik i mit airdrop? Recon airborne! Nej, det kan jeg slet ikke. Hvad fik du, man? Øj! What? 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 Jeg ramte lige ned i træ! What? Og så bliver jeg pumpet der. What a nice guy. Prøv lige at lave dolphin dive. Dolphin dive. Dolphin dive. Dolphin. Ja, jeg tror det var sådan. Prøv at se. Prøv at se bag dig. Prøv at se til venstre. Okay, prøv at se hvordan man gør det. Klar? Den der trup. Kom alert. Alfa ikke at pikke fast. Okay. Ah! Nej, kom lige. Kom 2. Ah, så griber vi en granat. Jeg fandt ud af, hvad der var noget dolphin dive, og vi gjorde det, mens jeg var død. Du skal bare sprinte og så trykke. Hvad var det? Jeg så ikke grønne. Ej, hvor var det dumt! Jeg forstår ikke, hvorfor du gik hen i hjørnet. Så skal du nogen gange bare flip min ben bare af. Det er hype. Det kunne jeg også gøre. Sikkert. Jeg kan bring track. Åh, det er der! Det er der, hvor jeg løber ind! Bang, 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 bang your mama. Jeg fik mit første blow. Det er mit one shot, 2 kills. Kan ikke bare lige forbi ham? Og så grøn han kigger ikke, og så han kunne sagtens bare have one-tappet ham. Der er kigget. Okay, cool. Jeg er mad til at følge dig. Ja, det er der specielt ud. Enemy recon aircraft! Vent, nej, dit ben! Oh god. Hvad er chancen for det? Han kaster den bare random. Enemy care package observed. Stop their resupply.